Jeg hedder Albert Stein Ankerstjerne. Camilla Gelstrup. Jeg hedder så Holger. Og Mette Gregersen. Det er fine tværmus. Hvor er hullet? Jeg tænker også tit på, hvordan min kone hun lyder. Og taget kontekst, så lyder den bare meget forkert. Eller sådan. Elsker du ikke bare at være kvinde? Jeg er jo kvinde, der kan alt! Mit forhold til feminisme er nok ligesom alkohol, at hvis man får for meget af det, så bliver det helt sort. Altså. Feminisme er jo i bund og grund bare ligestilling. Ja, det er mit forhold. Jeg går ind for ligestilling og lige rettigheder, så ja. Jeg er feminist. Ja, altså Nej. Det er ikke. Jeg er vestjyde. Er mit eget køn? Remy? Jeg tror, vi alle sammen er med til at fastholde hinanden i vores kønsroller på en uinteressant måde. Når han omtaler de her to mænd, så omtaler han dem på den her måde. Min drenge, de gjorde det bare så godt. Det skal man fandme for at blive mindet om, hvad det vil sige at være menneske. Her har vi lavet en forestilling, som er sjov og provokerende. Som man nok også kan altså gå hjem og lige sådan tænke over nogle ting med et lidt andet lag. Vi skal lige have løst kønsdebatten. Vi skal lige have løst ligestilling. Og bryde med nogle af de normer, vi lever under. Okay. Ja, hvorfor skal man grab the by the pussy? Det skal man da heller ikke. Snakker du om? Det er der ikke noget, der skal man da ikke.